Tillykke med sejren. Tak. Tusind tak. Vi er så glade og så taknemmelige over alle de kære seere, der har stemt på os. Hver eneste uge. Hver evig eneste uge, og vi er så mega, mega glade. Jeg tror ikke helt, det er gået op. Nej. Jeg tror lige, vi skal lande. Yeah. Men var vi taknemmelige over, hvor er det fedt, og har det været en vild oplevelse. Helt vildt. Tusind Hvad skal tak. Der ske nu? Nu skal Claudia og jeg lige skifte tøj, og så skal vi ned og... Fejre det. Ja. Du skal en cola. Med rom i. Ja, det har bare været fantastisk. Louise og Silas gjorde, hvad de kunne, leverede tre super fede danser i deres freestyle. Det er jo næsten går over historien. Og Joachim og Claudia. Nej, ja, det er rigtig. Joachim og Claudia med 2x40 i finalen. Så super flot af dem og meget fortjent, at de blev vild med dansmester. Der var så meget konfetti. Der var så meget konfetti. Jeg fik det i munden, hver gang jeg åbnede munden. Så fik jeg den tanke, der hed, det er jo en ret stor flade. Tænk, hvis den går ned og sætter sig fra mit luftrør. Det er noget, jeg har tænkt. Det er noget simpelthen at tænke inde på det gulv. Ved du, jeg nåede at tænke? Nej. Hvor er det kamera? Vi kunne ikke finde kameraet. Og så var der sådan en rød lysende prik et eller andet sted, så tænkte jeg, der er det. Det blev bare med. Så det største konfetti show nogensinde, og det bedste Vild med Dans show nogensinde. Dina, vi er meget, meget glade. Måske ses vi til næste år. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.